gør jo ikke noget. Vi har flyttet vores eftermiddagskaffe tirsdag herned. Og så er vi her, og vi bliver jo naturligvis glade, når der kommer nogen, og vi kan genkende dem, og de bliver glade for at se os. Så det er en ren win-win-situation. Og det er vor Herre, der gør forskellen. Inge-Lise, kan du ikke fortælle mig, hvordan det her begyndte med åben kirke? Ja, vi har jo snakket i årevis om, at kirken skulle være åben. Og så blev vi enige om tirsdag, og så sagde vi 13-16, det var overskueligt. Så en dag så ringede jeg op til sprogskolen, fordi jeg havde en kontakt til sprogskolen i forvejen, og spurgte, om de havde nogen, der trængte til lektiehjælp. Og vi gør vitterlig ikke andet end at være her og stille os til rådighed. Praktisk lave lidt kaffe, men det er jo ikke nogen. Det er jo ligesom at have gæster derhjemme i stuen. Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Dimtang Dumbor. Ja? Og du kommer fra? Jeg kommer fra Bommer. Hvor længe har du været i Danmark? 3 år. 3 år i Danmark, okay. Ja. Hvornår begyndte du at komme her i åben kirke? En måned. En måned? Ja. Du går på sprogskole, eller? Ja, jeg går på sprogskole. Ja. Jeg skal arbejde, og jeg kommer i kirken. Og så kommer du fra arbejdet her i kirken? Ja. Og får hjælp med nogle lektier? Ja. Og så går du på sprogskole? Ja. Det er en lang dag. Ja, kun tirsdag. Nej, det er kun tirsdag, du gør det. Kun tirsdag, okay. Ja. Er det så en god hjælp at komme her? Ja, de har meget god. Men jeg kan høre også, at dit danske er blevet meget bedre, siden du kom, ikke? Ja, tak. Ja, det er det. Ja. Men du synes, det er en god ting? Ja, jeg synes, den er meget god. Det godt. Tak skal du have, Dim. Selv tak. Jamen altså, jeg har aldrig været med til noget, der var mere livsbekræftende, end det, jeg er med til nu. Nej. Og det kræver egentlig ikke nogen forberedelse. Man kommer og er den, man er. Tilbyder, det gør vi jo ikke engang. De kommer og spørger, vil du hjælpe mig med det og det? Og så hjælper vi. Og nogen er god til noget med teknik, og nogen er god til at spørgsmål omkring det officielle Danmark, og mange ting. Der er ikke nogen grænser for, hvem det er, der kommer, vel? Nej. Altså, vi har alle nationaliteter, eller alle, i hvert fald rigtig mange nationaliteter, og vi har også mange forskellige kulturer. Vi har haft den glæde, at byens imam faktisk har benyttet sig af at få lektiehjælp til dansk her, og har bakket op om de andre muslimer, der kommer. Og jeg lægger også mærke til, en gang imellem, så kommer de ikke for at få lektiehjælp, men bare for at sidde og snakke og få en kop kaffe. Nogle af dem, der har fået lektiehjælp, er det ikke rigtigt? Det er rigtigt. I dag er der faktisk en af dem, der kom. Nej, hun havde ikke en lektie, hun savnede os bare. Ja. Så bliver man jo ekstra glad. Og faktisk ved jeg også, at der er samtidig kommet nogen, der ønskede forbøn. Og midt i det her virvare af mennesker, der får lektiehjælp, så har du selv og også en anden siddet nede i hjørnet og bedt for mennesker, der havde brug for det. Ja. Så alt kan lade sig gøre. Vi holder jo heller ikke nogen andagt i den forstand. Nej. Men vi er meget åbne, og de stiller jo mange spørgsmål. Og hvis folk stiller spørgsmål, så svarer vi altså. Ja, jeg drømmer rigtig meget om, at der kommer mennesker, der ønsker at bruge andre ugedage, så vi måske kunne have åbent flere dage. Der er næsten altid nogen, der spørger, kan vi også komme i morgen, eller kan vi også komme på torsdag? Og ja, kræfterne er vi nødt til at tage hensyn til, og os, der er i gang med det og har taget ansvaret for det nu, vi kan ikke magte mere end en dag. Jeg har oplevet en enkelt tirsdag, at der var nogen, der faktisk så skilt, der bare gik ned for at få en kop kaffe. Ja, det var en nabo. Ja. Der kom en nabo med en lille dreng, og hun sagde faktisk, at det var hendes dreng der på en 6-7 år, der havde sagt, mor, det ser hyggeligt ud, det vil vi gerne. Og så nogle tirsdage senere, så kom drengen faktisk alene sammen med en kammerat. Ja. Det giver en utrolig glæde, når der kommer forskellige aldre, forskellige farver på kinderne og forskellige kulturer. Ja, men det er helt fantastisk. Ja. Nu er der også begyndt at komme mennesker, som kommer, fordi det bliver anbefalet af nogle andre, der har været her. Men jeg kan forstå, at i 2012, så er der en tirsdag, der ikke er åben, ikke? Jo, anden juledag har vi overvejet at lukke. Ja. Så, men der har ikke været nogen tirsdag, der var lukket sidste år. Jeg har aldrig oplevet noget så godt. Og dit råd, det er... I skal bare gøre det. Ja, alle kan gøre det, for der skal intet til andet end en kaffekop.